Det er 4 stykker, 3 cirka. 3 etager. 2 etager. Så er det trapdoor. Nej, det er land. Det er 3,5. Ja, det er den her. Jo. Yes! In the stand of Minecraft, what can you Find not do? overworld maps. Place water. Ja, find over... Nej. Det er place water. Det er godt fedt. Ja, det sagde det jo. Nå ja, my god. Nej, overworld maps, det kan godt komme derned. Nu må så dræbe mig selv. Vi kan komme igennem en portal. Så er det Minecraft 2009. Det er der går vi an, når vi alle sammen står i det. Markus Persson, den her gang. Markus Persson. Yes, og så Sky. Og det er Sky. Jo. Og så Chiseled. Nej, pas på den her, den er tricky. Sådan. Stop væk. Og så... Slap. Og så var det place... Altså, Den her sleep, det kan man ikke. Det er 1,6 springer i luften. Yeah. Alright. Sponge no longer has much use, but does it share the placing and break-in sound effects with which? Det må være wool, ikke? Er det ikke wool? Jeg ved det ikke. Solsand måske. Nej, det er sådan sandet den. Og så er det wool. Ja, jeg tror det er wool. Nej. I guess not. That's up. Nasty Fasty ran in green desert spikes Hvad kan jeg lave? while trying to escape pirate Appleman. Og nu er jeg bukket op. Ja. John Så var jeg... Og det er chiseled stone bricks. Og så var det været trapdoor, Slap. slaps. Slap. Og så Sleep. sleep. Og så må det Det er være... ikke wool. Jeg Det tænker... er heller ikke, det er heller Ikke ikke dirt. Det må være grass. Så. Nej, jo. Jeg tror det er grass. Jo, det er Yes. grass. Okay, well, this room is built mostly with full blocks. And what else? Slabs, ikke? Right. Double Ja, half hvad er det? slabs. Half blocks. Slabs. Half slap. Jeg tænker double half slabs, slabs. det tror jeg også. Jeg Ja, gør... det kan jo... Åh, Jesus. Yes. Det kommer hele vejen tilbage hver gang. Markus, du siger, at vi sætter spawn i den næste. Nej, det gør vi ikke. Hvorfor ikke? Vi er ikke nederen. Det er sgu da mega nederen at gå gennem den alle sammen. Nej, Er der ikke nogen, der vi er skal ikke snyde. Og slap. Det var sleep. Og så var det grass. Ja, Okay. Slaps. Slaps. jeg tror ikke. Jo, det er slaps i bagved her. Slaps. Kan I ikke se det der? Jo, det er slaps, men... Nå, okay, det var... Alright, how many blocks of clay would be used in converting? Er det ikke bare én? Blocks 4. of clay. Nå, er det rigtigt? Nej, Der nej. var der. Nå, bloksene, de laver Ja. hvor mange? De laver, De laver 4 stykker. Det er bare en. Nej. Det er 4. Det er, Det er en af de svarmuligheder. det er 4, så laver man 12. Det er 12. Nej, 3. Okay, yeah. Åh, Obsidian is known for having high blast resistance. Which of these has even more? Det må være det der, nej det der, Blok. nej. Hvad? Which of these methods would generate cobblestone? Blazing water above flowing lava. Nej. Lava above water source, ja. Ja, Nej. Det der op til. Eller, Blazing nej, water. lava above water source. Den her. Nej, det var det ikke. det var stadig obsidian. Lava above water source. Nå, ja. Hvad mindre man får det. Det er ved checkpoint. Dejligt. Yes. Der er vi her igen. Næsten. Okay, vent, slap af. Okay, placing lava. Okay, placing lava above flowing water må det så være. Okay. Dejligt. Checkpoint. Okay. Nu er vi her. Placing. Jeg tror det er den her. Ja, det er det. What?
Markus, jeg tænker, at vi springer det der parkour over, fordi det tog alt for lang tid. Hvad? Parkouren. Hvorfor det? Jeg synes, det tog alt for lang tid. Vi springer bare de dele over. Eller vi kan også bare sige highlights i stedet for episode 1. Vi laver en episode med highlights fra parkour. Ja, Eller nej, vi laver en episode af parkour, men vi fjerner alle de kedelige dele. Okay, right. Placing water above lava source. Basic water above flowing lava, måske. Nej, let's go. Let's do it. Nej, men nej. Jo, det er det. Jo. Fordi at jeg var inde på server, der kom sådan lava ned fra taget. What's the biome number for a desert? Det ved jeg godt. Vi er i en desert eller hvad? Det er den. Nope. Fuck, hvor er jeg. Nej, det var træning. Så var det flowing lava. Okay. Jeg tror, det er en af de første biomes, den er. Ja. Yes! Ej, hvad er det? 14. Prior to 1.7 birch trees were rarest. Det må være en forest. Det er en forest. Hvorfor? Fordi det der, det er... A soul sand is used to grow nether wart. Which of these potions does not require nether wart? Jeg tror, det er weakness. Do it. Jeg kender ikke min potions. Okay. Yes! Yes, Oh. yes. Fuck yeah. Jeg fik lige chok til jo. How many layers of fallow snow does it take to equal the height of one block of snow? 6. Tror du 6? Nej. Er du sikker? Nej. Jeg slår Oh, ind. fuck yeah. Besides coal, certain wooden items can be used when... Trapdoor. Yes. Hvad sagde du? Certain wooden Besides items... coal, certain wooden items can be used when smelting. Which of these cannot be used as fuel? Fence gate. Nej, det kan godt. Så må det være sejt. Prøv at tjekke. Det var sejt. Nej, så var flaming. Det bliver nok til, vi bliver alle sammen toastet. Shit, jeg er ved at hoppe ind i 6. 3. Jeg har flyttet ind i den. Nej, det er flowing lava. Den var så der. Og så er der 2. Yep. Så var det, hvad? Forest. No. Fuck dig. Og det var vist weekend. Var det ikke? Jo. Og, hvad var det? How many layers of falling snow does it take? Det var 8, ikke? 6. Jeg er på 8 før. Jo, det var det, vi gjorde. 6. Fuck! Det var 8, Markus. Ja, det her. Vi gætter på 8 før, ikke? Jo, det var det, vi gjorde. Nå, men var det der, vi var nødt til? Ja. Nå, nej. Flowing lava. 2. Hvor er den? Og forest. Og weakness. Nej. Weakness. Nu er vi fuld ham, okay? Ja. Nej. Jeg siger... Hvad er det 10? 4 måske? Ja, 4. Nej, 4, ja. Det må være 4. Gæt. God, altså 10. Har vi prøvet dem alle sammen nu? Hvorfor døde jeg ikke? Hvorfor gik I ind i en ting, for helvede? Hvad? Hvad sker der? Den bakker. Jeg har en pil nu. Det er jeg også. What the heck? Hvad? Nå, det er pilen, der står på den. Det er pilen, der står oven på pressure platen. Fuck ja. Var den lortepil? Det er flowing lava. Men den er også op. Ja, altså 2. Forest. Jeg tror bare, jeg står i midten af føden. Og weakness. Jeg gik næsten. Okay, Det så må var det være 10. 10, ikke? Jo. Okay. Både alle andre. What? Så må det være 8, fordi... Det var det. 6 er det. Det her på 6. Det. Du gør det, Markus. Jeg læner mig tilbage. Og til du skal til håndbold. Ja, det er ikke endnu. Hvad, skal du ikke tage ham på? Det er ikke endnu.
Den er 504.